Velkommen til Holmehøj Syd. Holmehøj Syd er beliggende i Gundsø Magle i den nordlige del af Roskilde Kommune, også kaldet Roskildes grønne oase. Her er du tæt på Roskilde Fjord, Gundsø Magle Sø med dens rige fugleliv og Værebro Ådal. Alt sammen med mange muligheder for vandre- og cykelture. Holmehøj Syd byder også på alt, hvad en moderne familie kan ønske sig. Vuggestue, børnehave og skole ligger i god afstand. S-togs forbindelse fra Veksø til København og med forbindelse til metronettet i Vanløse ligger i få kilometers afstand. Roskilde med de mange indkøbsmuligheder og rige kulturliv ligger i 10 kilometers afstand. Er du til det mere romantiske landsbymiljø, ligger Holmehøj Syd i en naturlig forlængelse af Gundsø Magle. Holmehøj Syd er klar med byggemodne grunde i april-maj 2014.